Godt. Her kommer en lille video, der lige ganske kort skal forklare, hvad kampvognen kan. Det er en Tier 1 med 2,4 GHz modtager og sender. Og lad os se, hvad den kan. Nu skal jeg skrue lidt ned for højtaleren, så den larmer ikke så meget lige nu. Men alle funktioner, de fungerer jo her. Og så den lille knap, der sidder her, den styrer maskinkanonen. Kører, det er her. Og den kan selvfølgelig køre frem og tilbage. Og den kan... Der er begge veje. Og når I kører, så kan man selvfølgelig dreje, mens den kører både frem og tilbage, så den er meget let at manøvrere. Den anden herovre, den styrer tårnen. Den ene vej, den kan dreje 320 grader rundt. Det vil sige, den kan ikke dreje hele vejen rundt. Du kan bevæge selve kanonen rør. Så kører så op og ned. Ja, så kan du selvfølgelig skyde. Du mærker, der er bevægelse i kampvognen, når du skyder. Og god lyd. Når den skyder, så kommer der den der røde lampe. Den advarselslampe, der fortæller, at nu kommer der skud. Og den er beregnet til at skyde med 6 mm hardbrødskytte. Men hvad er det så værd at vide? Jamen læs beskrivelsen, der står inde på en blå vis. Det er sgu en god kampvogn. Det eneste, I kan lægge mærke til her, det er, at tårnen, den har jo ikke samme kamuflage som resten af kampvognen. Og det er fordi, der lige er sat helt nyt tårn på. Så det virker lige præcis, som det skal.